Og velkommen. Så fik jeg spist min bolle. Yes, det her actionkamera kan noget, andre kamera ikke kan. Jeg skal lige have den ind i holderen her. Men min pizza er sådan set færdig. Du, jeg tænkte mig lige lave en lige kort video. Yes, jeg vil uploade min Lidl og Netto haul. Yes. Action. Goddag og velkommen. God søndag aften. Min pizza er færdig. Jeg skal have en dejlig meatlover pizza fra Lidl Frostpizza. Jeg har lige spist en dejlig møllebolle med med hønsesalat, sidste hønsesalat og smør. Så jeg lige hurtigt for at være slukket her. Pizzaen er færdig. Yes, det er bedre. Den får, bedre den får 2 minutter for lidt. Den får 3 minutter for meget. Den bliver sådan helt tør. Jeg glemte lige vaske op her. Men jeg fik den samme pizza i går. Jeg orker ikke at lave noget nu, fordi jeg har siddet spillet i går og står på 5 nat. Og jeg har spillet 3,5 timer nu, og jeg vil spille igen i aften, for det er nu. Ikke noget som helst vigtigt spil. Det er et spil, der har bare fået mega dårlig, kun negativ anmeldelse. Og Steam, jeg synes nok, det er meget sjovt. Jeg tror, hvor meget jeg gav. Jeg gav 2,5 euro for det. Jeg købte i sådan et bundle til 6,5 euro. Omkring der. Så jeg har også et andet spil, der hedder Kingdoms. For det er den udgiver spil, som jeg også kan lave en dag. Det spil har så fået gode anmeldelser. Så jeg tænkte på at købe det der Newstacone, synes jeg så der var meget sjovt ud. Så jeg tænkte mig at købe det. Så så jeg, at de havde det der bundle til 6,5 euro. Ellers kostede det. Det var til 3 euro, 3,5 euro eller sådan noget. Jeg tænkte, at vi kører alligevel den der pakke der. Yes, lad os få pizzaen ud her. Hvorfor står jeg hænger mit viskestykke op? Det er simpelthen det, jeg skal bruge, så jeg ikke brænder mine hænder. Mine fingre, men den er super god, den pizza. Den hedder Meatlover. Jeg kan godt hente pakken lige om lidt, men lad os lige få den op på tallerkenen her. Og jeg har lige lavet en video på kvarter. En lille nettohål. Så skal lige gøre den lidt kortere. Jeg skal også spare på pladsen der. Jeg skal spare på pladsen på min eksterne harddisk, så jeg har til hele tiden. Jeg kommer til at lave sådan lidt kortere videoer, sådan en på 5-6-7 minutter. Lige gør det hver dag. Så må jeg i stedet for bare sidde og optage og tage, bare så ævler med den der. Det kan jeg gøre. Ellers så må jeg og har mit kviklån med 400 bare for at købe og sådan en ekstern harddisk. Yes. Men jeg vil uploade min, men jeg har slet ikke gået i gang med. Mangler så også. Mangler 11 gamevideoer. Som ligger her, som jeg kan få nu. Og jeg tænker mig at spille igen i aften, så er der bare masser af upload. Der bliver masser af upload. Men når jeg vågner en gang i morgen, mandag den 2. december, så er min husleje og nogle små regninger, og jeg kan godt lukke at tage i morgen. Så det er bare super godt. Yes, den her pizza har Lidl, den er super den billigste de har. Det er 2 for 28,95. Den smager rigtig godt. Alfredo, det er ligesom et meatlovers. Men det er sådan forskelligt, hvad de har. Men lad os komme ind og begynde at få den spist, så der ikke går for meget tid. Men det var så set målet nu, umiddelbart, det var lige i fredags.
og få betalt i kvikloven, og så komme ud og handle, så jeg havde toiletpapir og sådan nogle ting til hele december. Det fik jeg også gjort. Og så er jeg ude at handle i dag nu for 177 kroner. Jeg købte 2 kilo kartofler, men det var ikke noget, der holder sig til jul. Det gør der ikke. Jeg købte sovs, så jeg skal til Netto og have 2 glas brun sovs og en rødkål. Så jeg bare har sådan lidt til jul og minder om jul. Den er mælket god. Jeg kan godt lide den pizza her, den er rigtig god. Så den laver jeg lige, spiste den nat her, og lavede også natmad klokken 2:30 om natten, og så spiste det her. Jeg har en mere, jeg har købt 2 af dem, og nu er jeg lige gennem den. Den laver jeg selvfølgelig. Jeg har taget en medisterpølse op og fryser. Når jeg er færdig med at spise den her pizza og gør jeg den her ud, ja, smager mega godt. Nu er min lille Netto hårdt op, jeg skal lige spare lidt på pladsen for det, så jeg kan lave nogle små videoer. Men jeg tager sådan en stor medisterpølse 800 gram op. I morgen bliver min rejse. Så vil jeg fejre det i morgen tirsdag. Nej, mandag tirsdag spiser jeg så medisterpølse med kartofler. Så på onsdag spiser jeg det sidste stykke med ris. Jeg har 800 gram, så jeg laver det 3 stykker til 3 dage. Og jeg bruger så et halvt kilo. Jeg bruger bearnaisesovs, men jeg har købt, fik 2 køb, 2 glas brun sovs fra Jemma, som jeg har. Jeg skal lige have 2 mere for jul, mig fra Netto. Næsten vil jeg uploade den her video her. Og så har jeg 40 GB spilvideo bagefter. Og så vil jeg oplade lidt mere på det her, så vil jeg spille videre. Men jeg laver lige en video i morgen, lige at sige god mandag, god uge. Og yes, jeg vil lige spise min pizza ind på kold. Og tak for denne uge her. Og jeg håber, I har haft en god weekend. Og kan I have en god december måned. Jeg er så bare glad for, at jeg kom igennem weekenden, og nu betaler jeg min husleje i morgen, så vi lukker. Der er bare så ikke rigtig nogen penge tilbage, så det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er der så en anden gang. Yes, cut. Yes, kan I selvfølgelig sove godt en gang og godnat herfra. Cut.